Hurtige trin er en ny facilitet i Outlook 2010, der gør det muligt at udføre flere handlinger på en eller flere e-mails med blot et klik. Hvis du ofte flytter en mail til en given undermappe, kan du oprette et hurtigt trin, som udfører denne handling. Her vil vi gerne oprette et hurtigt trin, der både flytter meddelelsen til undermappen 4D Projekt og samtidig sætter kategorien Projekt på. Nye trin oprettes fra starttidsfanen. Når du har navngivet dit nye trin, vælges de forskellige handlinger i midten af vinduet. Den første handling skal være Flyt til mappe, hvorefter 4D-projektmappen udpeges. Næste handling skal kategorisere meddelelsen som projekt, som vælges på listen nedenfor. Skal dit hurtige trin bestå af flere handlinger, kan disse tilføjes fra knappen. De markerede mails bliver nu både flyttet og kategoriseret, når der klikkes på trinet Flyt til projekt. En anden funktion, der minder om hurtige trin, er regler. Som eksempel laver vi en regel, der videresender alle mails fra Lone Nerup til min kollega Allan. I dialogboksen regler vælger jeg, at det er mails fra Lone, der skal ske noget med. Under avanceret starter en 4-trins guide, hvor du har et utal af muligheder. I første trin angiver du de betingelser, der skal være opfyldt, før en eller flere handlinger skal indtræffe. I andet dialogvindue vælger du, hvilke handlinger, der skal indtræffe, når betingelserne er opfyldt. Jeg vælger videresend til en person og angiver Allans mailadresse fra linket nederst i vinduet. Du kan til sidst navngive din regel og vælge, om den skal gælde fremadrettet, eller om den skal gælde for alle allerede eksisterende mails. God fornøjelse.